Billede 1. Min arbejdsdag starter kl. 8. Jeg tjekker mails på computeren, mens jeg drikker min morgenkaffe. Jeg arbejder fra kl. 8 til kl. 5, 6 dage om ugen. Om søndagen har jeg altid fri. Billede 3. Kl. 12 holder jeg en halv times frokostpause. Jeg arbejder jo hjemme, så jeg går bare ud i køkkenet og laver en sandwich. Billede 3. Bjørn tårdesigner. Og serie. Og serie. Sted. Hjem. Hjem. Og hans bil. Og en bil. Og en bil. Hjemme plus bil. Og. Eller og. Eller tøjbutik. Og tøj. Ja. Ja. Hun er lidt over det hele. Ja. Ja, men hendes kontor er derhjemme. Visningen. Så kundefremvisninger, eller fremvisninger til kunder. Ja. Fremvisning, I viser sine kollektioner til kunder. En fremvisning. Ja. Fremvisning. Fremvisning, sorry. So what is that? Showing the collection. Or presenting. Okay. Check email.